Og så til sporten. Velkommen til sporten. God aften. Det handler om den franske cykelstjerne Thomas Voeckler, som netop er blevet testet positiv for brug af doping. Thomas Voeckler blev i går erklæret positiv for brug af EPO efter hans etapesejr i Tour de France på 5. etape. Og det lykkedes en af vores reporter at fange Thomas Voeckler kort efter testen. You just tested positive of using EPO. What do you have to say? Je revu oui l'EPO on vu l'EPO on doping j'ai vu on Tour de France on revenu oui contre vu j'ai pas lu niveau. How does it feel to disappoint so many people on this stage in the tour? Et je venu quand eu mais ne va vu bah oui connu pas ça pas fra nu ja jeg bruger kursyre. Thomas Voeckler er meget frustreret. Vi har netop fået eksperten Jørgen Leth med på mobilen. Og Jørgen, hvad synes du om Voeckleres reaktion på sagen? Ja, jeg forstår udmærket, at han er frustreret. Det gør jeg. Det gør jeg virkelig. Det forstår jeg udmærket godt. Han er træt af det. Det er han. Træt som en havnearbejder efter en lang arbejdsdag. Udmattet, sur, svær og irriteret. Han har det svært for tiden. Det har han, ja. Det har han. Det er frygteligt for cykelsporten. Direkte frygteligt. Men Jørgen, tror du på Voeckler, når han siger, at han ikke har taget doping? Nej, det gør jeg ikke. Det gør jeg bestemt ikke. Det er en kæmpe tragedie for cykelsporten. Han har været en stor rollemodel for mange franske unge knægte, som cykler op og ned, op ad bjergene og drømmer sig til Tour de France. Som var de Voeckler selv. Det er en skandale. Det er en kæmpe skandale. Ja, og Jørgen, vi når ikke mere. Mange tak. En spændende 1-0 sejr over Japan nåede til kvartfinale i VM i indendørs fodbold. Her ser vi Ahmed Jensen gøre det til slutresultatet 1-0. Tillykke med sejren, Jacob. Jo, tak. Hvad har du at sige til den dybe præstation på banen? Jeg synes, vi spiller rigtig godt forsvarsspil. De er nogle hurtige sataner, de japanere. Men ja, jeg synes, vores forsvarsspil det er rigtig godt i dag, og jeg tror også, det er det, der gør, at vi vinder kampen. Nu er I nået til kvartfinalerne her i turneringen. Hvad har du at sige til det? Jamen, Italien, de vinder jo her i kvartfinalen. De har en rigtig stærk offensiv, så jeg er ikke sikker på, at vi kun kan fokusere så meget på vores forsvarsspil igen i næste kamp. Jeg tror også, vi bliver nødt til at få Engelsø med, for ellers så tror jeg, det bliver svært, det bliver det sidste, vi ser til den her turnering. Tak skal du have. Det var nyhederne for aften, og vi slutter af med billeder fra VM i Tyskland.